Godmorgen og velkommen til dagens inspirationsord. Som du sikkert har lagt mærke til, så har vi skiftet emne fra denne uge af. Vi beskæftiger os med overskriften eller med emnet Følg Jesus. Johnny Hansen holdt en prædiken til vores online gudstjeneste og forklarede egentlig lidt, hvad det betyder at være en disciple af Jesus. Og vi vil gerne sætte fokus på det i de kommende dage og uger, fordi det vedrører os alle sammen. Os, der tror på Jesus, og måske dig, som ikke engang tror på ham endnu. Hvad betyder det egentlig at følge ham, og hvordan følger ham efter? Jeg vil gerne læse et vers fra Matthæus kapitel 5, vers 20. Der siger Jesus noget, som kunne virke lidt mærkeligt ved første øjekast. Han siger sådan her. Det siger jeg jer. Hvis I ikke opfylder Guds vilje på en ny og bedre måde, end de skriftlærte og fariserer gør, så kommer I slet ikke ind i Guds rige. Jesus siger, at hvis du gør det her på en bestemt måde, så kommer du slet ikke ind i Guds rige. Og så kommer jeg til at tænke, nå, det er måske noget rigtigt. Syndigt noget, eller noget forkert noget, noget ondt noget, noget som går ud over andre mennesker, eller noget, hvor vi siger, at det er bare ikke i orden, og det er klart, der kommer det ikke ind i Guds rige. Men nej, det er slet ikke det, Jesus taler om. Han siger, eller han taler om at gøre Guds vilje. Og han siger, det handler om at gøre Guds vilje på en ny måde, og på en bedre måde. Og hvis vi kigger lidt på de skriftlærde og fariserer, så har de været meget, meget aktive. De har jo haft gang i den. De ville jo gerne følge Guds lov til punkt og prikke og være så ordentlige og det ene eller andet. Men Jesus siger, sådan skal I ikke gøre. Man kunne jo få den idé, hvis man nu snakker om at følge Jesus, at man følger Jesus ved, at man bare synes godt om ham. Jeg er også positivt indstillet over ham. Jeg har faktisk mange gode idéer. Og wow, han har virkelig en fantastisk selvoffrende kærlighed. Wow, ja, han har haft nogle gode principper. Og Jesus er Guds søn. Fantastisk. Hvis vi ser discipleskab på den måde, at Jesus er fantastisk, og Jesus er nok en af de store ledere i verden, og måske endda får os til at sige, jamen Jesus er Guds søn, så har vi stadig ikke fattet, hvad det betyder at være disciple. Fordi jeg kunne måske sige det samme om præsident Obama, eller om nogle ledere i Danmark, at de er fantastiske mennesker og fantastiske idéer. Discipleskab starter i det øjeblik, hvor jeg er parat til at sige, Jesus, jeg giver dig mit liv. Jeg er parat til at følge dig på en bedre og anden måde end fariserne. Og det vil sige, jeg har brug for at blive forandret indefra. Jeg giver dig nøglen til mit hjerte. Det har jeg ikke tid til at snakke om i dag, men jeg vil gerne fortsætte i næste runde. Ha' en rigtig god dag.